Mit navn er Neha Kilti. Jeg har skrevet en digtsamling, der hedder Læg en besked. Og grunden til, at den hedder Læg en besked, det er, at det er en lang poetisk telefonsvarebesked til læseren. Fra et jeg, som er rigtig træt af aktivisme-trends, er rigtig træt af at blive udbrændt og kigge på sociale medier, og som rigtig gerne vil ud i naturen og mærke sig selv og sin ånd igen. Så jeg glæder mig rigtig meget til, at I skal læse den her telefonsvarebesked. Rigtig god fornøjelse.